Og det laver vi så sådan en race? Ej, det finder vi ud af. Jeg tænker, du laver ruten. Okay. Så man kan selv lave ruten? Ja. Nice. Det bliver rigtig lækkert. Jeg glæder mig. Ej, det gør jeg også. Jeg har ikke prøvet det endnu. Okay, hvis du sådan på din GPS skriver street race. Ja. Yes. Jeg bare sørge for, at der er god afstand mellem alle de der points og sådan noget. Du kan vælge lige så mange du vil. Det skal bare max være 5. Hvis du sætter en okay. Der, så først sætter det en om lang tid. Ja. Jeg tror, du skal vælge en her også, så man kan se, man skal dreje. Ja, perfekt. Og hvor mange er du tilbage? 6. Ah, okay. Jamen, bare fyr den sidste her, så er det målstreng. Ej, så skriver du udfordrer, og så beløbet, vi skal kæmpe om. Det var for sæden. Du kører bare. Der er lige et timer. Ah, det kan jeg heller ikke rigtigt. Er du klar? Yep. 5, 14, 13, 12, fuck, det er 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, og vi kører ind hinanden. 1. Åh, det er fedt. Fedt. Altså, hans bil, den er jo kraftigt med hurtigere. Og jeg er dårlig til at køre. Kom så. Come on, kylling! Kom nu! Okay. Oh. Lorte bil! Så vandt jeg alligevel. Ah, pis. Ah, lort. Du var ellers foran hele vejen. Ej, lige det kom over bakken, så var der en bil, jeg ramte ind i. Ja, det kan jeg godt se. Det skulle sgu da fucking sjovt. Men det var en meget sjov. Kort bane, du lavede. Ja. Er det min tur til at lave ind nu? Det må du gerne, ja. Ja, nu giver jeg fucking ikke høre, hvornår han dytter. Det er en lang bane, mand. Kan vide i fremtiden, om man så kan lave laps. Det kunne være fedt. Hvad fanden blev han af? Jeg mister dig så af syn. Nix. Ej, jeg ramte ikke, men... Jeg ramte det sgu da ikke. Jo. Nix, du lyver. Jeg har jo pærkæld, hvis du ikke har. Jeg har sgu ikke. Det er unfair, mand. Han fik jo lov til at se min vej. Det er unfair, mand. Nu kender jeg ikke vejen, som du har sagt. Nej, det gør jeg sgu heller ikke. Jeg skulle da bare kørt. Okay, vi mødes. Hallo, der, hvor man, vi skal med. Hallo. Jamen, jeg hvad? Jeg kører race. Med hvem? Med Jesper. Hvor er Jesper? Han kommer der. Okay, hils. Men er han kommet ud af fængsel? Nu har I. Ja. Hey, Jesper. Hello. Goddag. Jo. Hej. Hej. Han skal ikke med i en video, eller hvad? Vil du med? Jax. Hvad? Vil du med? Vi skal lige til at lave et race. Ej, han skal nok ikke lige sidde i bilen, når jeg udfordrer dig, men derefter kan han sætte ind. Wow. Ej, det er klart. Hallo, mand. Hvad ligner det? Hallo? Kan du holde op? Hvor du idiot? Ja, det tror jeg vist nok, du er. Ja, altså, nu kører han bare. Ja. Hallo? Det er ikke mig, der styrer den. Det er ikke mig, der styrer den. Au. Ej, shit. Hold op. What the fuck? Den kører selv? Det går lige fint. Er du klar derude, Jeppe? Ja, bare det ikke er for mange penge, så har jeg ikke råd. Ah. Ja, hvis du lige stiller dig om på den anden side, Jeff, lige. Skal jeg den her vej? Den anden side af Jeff. Den anden side af Jeff? Ja. Så den her? Sådan der. Bare sæt den. Okay. Øj, den lyder fedt. Ja, ikke? Ja. 19, 18, 17, 16. 16, 15, 14. 12, 11, 10, 9, 8,
7 6 5 4 Stay. Hold det kæft, han er hurtig. Hahaha. Så kan han lære det, mand. Den er også dobbelt så dyr, den der bil. Ja. Koster den her 250, eller hvad? 260. Okay, Jelse. Ja, bare man kan lave den til 234. Okay, mand. Må jeg være her? Drift, drift! Ej, det var lidt for sent. Så skulle du have sagt det 2 sekunder før. No. Og det er fedt, man, der er waypoint og eller GPS waypoint ting. Waypoint. Jeg vandt sidste race. Vandt du? Ja, okay. Ja, jeg vandt sidste race. Men virker det kun, er det kun 1-1 eller hvad? Det tror jeg indtil videre. Du kan forkert vej. Det er godt. Vær rolig, jeg lige kørt forkert. Pit ham! Det ja. Gjorde jeg. Jeg kørte også forkert. Vil GPS'en til. Ja, ja, i lige måde. Yep. Hvad sagde du til ham? Men har du skiftet, har du udskiftet nummerpladen? Var det derfor, jeg skulle vente? Eller hvad, Jeff? Hvad snakker du om? Hvorfor var det, jeg ikke måtte hoppe ind i bilen? Det er fordi, så får du også den der challenge. Og så skal du også betale, hvis du taber. Åh, ja, okay. Og hvad dyster I om? 1000. Og det var du hurtigt nok. Og jeg ventede han på dig. Ja. Kæft, han er fandme god stil. Jeg vandt sidste race, fordi han kørte ind i en anden bil. Der er sådan et sekund, hvor man ikke helt er sikker på, hvor man skal køre hen. Ja, ja. Så man siger lidt, ja, okay, med kæmpe klap her, du sådan noget. Så, nu nopper vi ham. Så. Ui. Og der er jo stor chance for, at politiet kommer. Ja. Hvad gør vi så? Hvordan det sådan at sige, undskyld, jeg kørte bare gaderæs. Bare kørte du? Ja, okay. Au! Au! Jeg tror, du kørte for langt. Jeg kørte galt. Arh, kan du det køre? Har du på ja, ja. En eller anden måde ret i. Nå, da, så har jeg vundet 1000 og mistet 1000. Så har du ikke vundet noget, jo. Nej. Jeps, jeg er klog. Så overhale ham, overhale ham, overhale ham. Det er færdig. Nå. Ja, jeg så det godt. Ah, det var en god tur. Ah, det er måske lidt federe, hvis man finder nogle biler, der er ens. Ja, det tror jeg også. Jeg tænker sådan, at vi kører rundt efter nogle sultænder og sådan noget, og finde sådan 2 uger, så køre. Jep, jep. Det var meget sjovt. Nå, hvad står den på? Jeg skal op og finde biler. Okay, det er en god idé. Til Svend. Jeg skal finde en Infernus. Infernus bus. Ja. Oj, den skal jeg have. Farvel. Hej, hej. Ej, 10 piger, jeg har politiet i røven. Ej, hvorfor det? Ej, jeg stod og tog en opgave på Svend, så kommer de kørende ind. Ej. Hallo? Hallo? Jeg har lige fået at vide fra Jesper, at politiet er efter ham, fordi at de har været inde med Svend. Nå, de er væk igen. Nemt. Så jeg kører lige derhen, og så ringer jeg lige igen. Du kan ikke sætte på en radio. Jamen, jeg sidder på en, men jeg tror, at det er hemmeligt. Nå, okay. Fjert op. Men vi kan sætte os på 114. Okay. Hej. Hey, Jesper. Ej, det er mit navn. Vil du købe det? Kan vi ikke sætte os på 114, så kan Jax også være med. Han skal nemlig aflevere en bil nu. Der kommer politi herind. Hvorhen? Hallo? Og de kørte forbi med Svend. Okay. De kørte med udrykning. Shit, skal vi hjælpe Jesper? Jamen han har dem ikke efter sig mere. Oj, er han for hurtig? Ja. Hold op og hent mig. Ja. Hold op, Svendheden. Det er godt nok ikke særlig glad for mig i dag. Skal jeg ikke lige reparere bilen for dig? Det må du gerne. Hey Jesper, har du noget guld, eller er du liggende? Nej, det har jeg desværre ikke. Ej, kan du ikke lige skaffe det? Jamen, prøv alt, hvad jeg kan. Jeppe, så? Eller nogen, jeg i hvert fald kan købe guld på ej, som minimum.
Men det kan du gøre, ham der Butcho. Butcho, har han guldbær? Han er i hvert fald ved at lave det. Jamen, jeg har ikke hans nummer. Jamen, du kan spørge ham på Twitter. Ej, kan du ikke give mig nummer måske? Jamen, jeg har ikke hans nummer. Jeg så bare inde på Twitter, at jeg skrev det tidligere. Okay, men det er jo ondt. Tak for det. Hey. Nå, hvad så, venneren? Det render I rundt og laver. Ryge. Ja, før I røg. Så købte jeg bil. Køb smøger. Ja. Har I så været rundt og lavet dig? Røget og køb smøger. Kørt bil. Kun røget, køb smøger og kørt bil. Ja. Rukket kaffe. Har I røget? Ja, rukket kaffe. Så du hvad har I røget det? Cecil. Ja. Grøn Cecil eller rød Cecil eller hvad snakker rød. Hvad er det her for en bil? En Sultan Airs. Hvor mange penge har sådan en kørt sig? 260.000. 260.000. Det er 260. Fandme mange penge. 260.000, det er fandme mange penge. Og så 30 for turen, og 30 for livery. Hvor hurtigt kørt? Det kommer meget, meget hurtigt op på det her tilladende. Har du prøvet det på en lukket tysk bane eller sådan noget? Nej, ikke nu. Hallo? Okay. Okay. Hallo, Jeff. Ja. Har dig eller Jesper eller Buller, har I noget kokain? Ej, okay. Jeg har købt 500. Jeg ved ikke, at du fik den der bøde, men jeg ved ikke, hvor meget du har tilbage. Det ved jeg ikke. Er du til at stole på? Hvad mangler du? Jeg er til at stole på. Ja, er du selv det? Kriminel. Hva? 10-2 bare mere. Hørte du det? Ja. Okay, hvor er du? Ja, det er altså undskyld. Det er ikke min fejl. Okay, jamen, så kommer vi lige at sige hej. Men, hvor er du henne? Nej, jeg sagde det lige nu. Hvor er henne, hvis du det? Det er biltyv lige om lidt. Jeg hjælper jer lige om lidt. Jamen, pas på, politiet er der. Nej, de er lige kørt væk. Nej, de hvor skal kørt du gøre væk. Det hen? Nej, men jeg skal bare... Det er fordi, jeg er blevet sådan lidt, du ved... Hvad siger du? Klaustrofobisk. Nej, homofobisk. Det er, skal politiet, de kom. Ja. Okay. Fordi du er godt klar over, at hvis det er, at du snyder, så bliver du halshugget. Jeg snyder ikke. Hvad? Det er også... Det er det samme, der sker med ham der morfeluffe. Og jeg har ikke set ham siden. Jeg stikker ikke til politiet. Jeg skulle da selv komme ned. Jeg lavede bankrøveri i går. Du kan stå på mig. Gør det. Kan du? Altså, vi kan mødes. Jeg står og hjælper dig lige nu. Kan vi ikke mødes ved bilforhandleren? Nede i byen? Jo. Nu står du bare lader, som om du laver noget, hva'? Ja, yeah, ja. Yeah. Jo, hvor meget hvis koster 500? Hvad siger du? Hvor meget koster 500? Ja, det har jeg sgu da sagt. Er det 20 styk, eller 12.000? Nej, det er 25 per styk. Ja, bilforhandleren. Yes. Der kommer, jeg kommer i en rød bil. Okay, det er orden. Hej. Hej. Hvad så, chef? Var det godt? Yeah. Fedt. Har du snakket med Jesper? Mhm. Okay. Han vil ikke give 2.500. Vil han ikke? Nej. Kan vi køre ned til bilforhandleren? Det kan vi godt. Butcho. Hvad skulle du mene med ham Jesper der? Ja, han ville jo også købe bare, men altså, han gav ikke lige 2.500 stykket, så... Hvad ville han så give? I det sagde han ikke, han lagde bare på. Det er kun mig, der ved det, fordi jeg er så flink mod dig. Hold kæft, jeg glæder mig. Ved du, Jesper han sagde til mig? Hvad sagde han? Han sagde, har du sådan noget guldbar? Så siger han, nej, det har jeg ikke. Så siger han, kan du så ikke lave det? Du skal bare have sagt, nej, jeg har spist det mal. Kan du så ikke lave det, mand? Ja, det er klart. Dengang jeg slikkede Max røv og sådan noget, ikke? Det gør jeg også lidt sådan stadigvæk, men altså, det er fandme ikke lavet guldbar, det er fandme meget at lave. Jeg har sagt til ham, hvis det er, han stikker på en eller anden måde, så bliver han halshugget. Men vi tager ned til bilforhandleren, der skal vi mødes, men der har jeg ikke noget kok med. Hvad har du tænkt dig med Muffet? Altså, har du tænkt dig at sørge for, at folk aldrig ser ham igen, eller hvad? Det ved jeg ikke. Det minder mig om, jeg skal ned og lave nogle molotovs. Og det sker faktisk sgu. Hold da kæft, man kan godt mærke, den er fjælstrykket. Men så prøv at lade være med at parkere den. Bare kør rundt om. Man kan jo heller ikke parkere. Og så rundt om bilforhånden. Bare kør den. Sæt nogen i bil. Han står der. Kan du se andre? Nej. Det er kun mig der. Og det er du helt sikker på, mand? Ja, ja. Undskyld. Fand med, kom og slidt bill op. Hvad blev det, hvis det var 500? Så bliver det 12.500. Tak. Så henter jeg den lige til nu. Ja. Du kan bare vente her.
Ja, det var der. Kan til højre her. Kan til højre. Godt. Hvad nu? Kør til venstre. Kør til venstre. Er det den der babynis? Ja. Hvad? Hvad så? Bare følg med. Følg okay. med. Fuck, du tager mange forholdsregler, det er fedt. Hvad er det, du smider, mand? Radio. Det er vist, sådan lige tror jeg, kan det efter nu. Og telefon. Værsgo. Tak. Vi ses, tak for anden. Ja, jeg kører. Det var slet. Fuck, vi var gangster. Ja. Fuck, det var gangster, det der, det var. Det var fucking gangster. Han troede, vi havde styr på noget. Yeah. Fuck, det, fuck, det lignede, at vi havde styr på noget der. Det havde jeg sgu da også, mand. Nå, ja, okay. Du havde. Så er det fordi, jeg er ud. Ja, det er fedt nok. Det må du gerne blive ved med. Hallo? Hvor kraftig er med en A-Strup? Fucking yoghurt. Fucking taber, der kører. Hallo, mand. Hallo, hvad synes du? Er det dig, Abdul? Hvad mener du? Ja, okay, mand. Det er ikke dig, mand. Okay, god dag og sådan noget. Det var jeg overhovedet ikke akavet. Nå, okay, ja, der er heller ikke nogen grund til at nubbede hans, når det står egentlig her. Det er ikke på radio, ikke også? Jo. Pissegodt. Hej, Jesper. Og det er sgu da min gamle bil. Det er det da i hvert fald. Er du glad for den? Det er, den kører sindssygt. Ja, det gør den. Den er hurtig, og den kan ikke sætte super. Kan du tætte eller en kavalkade? Jeg kan overhovedet klage over den. Det var alle pengene værd. Hallo? Hvad skulle du have? Bare en pizza med to lag ost. To lag? Ja tak. Hej, would you? Hvad så? Jeff, jeg ved ikke, skal du også have guld? Nej. Okay, så ringer jeg bare til Bulla. Nå, Bulla, hvad hedder det? Would you, han har lige sagt, han er faktisk 20 klar. Til klokken hvad? Budget, hvornår har du 20 klar? Måske klokken 9, altså. Klokken 9, sagde han. Hallo? Hej, Buller. What's up? Hej. What's up, fuckers? Værsgo. Tak. Tak for hjælpen, smukke. Tulu. Hvad er Buller? Jeg ved så. Kan vi mødes? Ja, jeg er oppe i Yellow Jack. Så kommer vi lige et smut forbi Yellow. Er der politi derop? Ikke umiddelbart. De patruljerede derop for. Ja, og så holdt de øje med folk, som der kørte ind og afleverede biler ved Svend. Nå for helvede. Dumme svin.